Du filmer til billeder. Ej, shit, jeg kan ikke lide i siderne. Kom nu, åbn munden. Ja, kom nu, kast den ind. Ej. Kast den ind. Ja! Og skal vi lige fylde nogle æbler i hovedet på den her? Den er altså klar. Hvor er du sød. Ja, du er bare sød. Skal du lige nappe en med? Ja, den yngre. Det er den store. Jeg ved godt, at du komme tilbage. Det vil jeg jo sige at have. Det er, jeg tror det er Kubi. Okay, så han. Vums. Det er et hit med de æbler der. Det er fint, hvis det var. Det er meget godt, fordi hvis det er handel. Ja, det er nu fordi, jeg ved bare, at de er et år gamle til sommer. Om en måned eller sådan noget. Men det kan også se, at den er meget større end hinanden. Ja, det må man sige. Så hvis man aldersmæssigt er nogen, det gør pigen, fordi hun var den ældste. Men jeg ved ikke, om han har overhalet hende. Hvad så, Jim? Er det klar til? Nej, det er en han og en hund. Jeg kan godt lige tage et par stykker her, hva'? Nej, altså, dybest set burde han jo være den mindste, det er han er lykke. Men jeg har en mistanke over ham. Øj, hvor er det lækkert, mand. Og man kan ikke rigtig helt, altså, så synes jeg, at det er mere sådan Jeps. det er altså ikke helt nemt at se noget herovre. Ja, det er nogle store tænder, du har. Også sådan en halve her. Hvor er det vildt. ved at tage en halv. Stik den hen til munden på den, så åbner den. Der ligger bare så mange i der. Prøv at se, den er forlidet. Jeg ligger bare hovedet. Kaster du to ind på en gang? Den har vi gerne have med. Ja, kan du lave ordentligt tænder, ikke? Som han har. Er det det? Altså, de er ikke interessante for folk, som bor på en næsehorn. Du har ikke Nej, underligt nok ikke. Men det er jo fordi, at det her, det er bare midt i tænder. Den er da sød. Jeg har lyst til at kramme den. Ja. Fatternes, det er jo, hvad hedder de, stødtænderne. Jo, vi har til næsehorn også. Jamen, det er jo ikke, det er jo horn. Ja, men Det er jo ligesom mig. jo, men det er jo ikke. Ja, ja. Men det har ikke, nej, den har de ikke lige fundet ud af. Jeg ved ikke, hvordan det kommer. Filmer mig, mens jeg giver den stemme. Klikker du? Ja. Ej, det klør. Ikke, Du gør det meget. Jamen, jeg ved ikke, hvordan det bliver nødt til. Jeg har også prøvet, jeg har prøvet gjort med hende. Okay, nu gør jeg det. Så er der en til at være, og det er kun de store, der kan tage millioner. Så gem de, måske de resterende æbler til de små. Den her er tom. Nå, jamen så gør vi ikke det der. Jeg vil gerne med melon. Så I må tage en melon hver, og så må I lige vente til de hver især har tykke. Og husk at filme, når I gør giver. Ja, vent med fast, så må jeg klar. Jeg kan også, hvis I gerne begge til være på, vil jeg gerne filme. Det er kun mig, der kan lave det her. Sæt den her over til de små. I siger også til, at I gerne vil have et billede sammen, ikke? Er I begge to eller noget? Ja. Så vil jeg meget gerne se. Ej, han behøver slet ikke at være det er Louises spirit animal, det her. Ja, jamen, hun har været så starstruck og helt ondt i maven i går. Ja, men det er også en udøvelse. Ja, det er det. Ja, virkelig. Er du klar med et æble? Men det er jo bare lige, at hun har åbnet. Ja, jeg har ikke noget til dig, så du kan komme til. Du skal bare være klar til at få filmet. Her. I siger også til, at vi gerne vil have filmet med begge. Jamen, så film mig først. Nu står jeg deroppe. Ja. God idé. Så giver jeg hende. Jeg tror, I skal lige stoppe med at give æbler til de store nu. Ikke til de små, men til de små. De vil gerne have meloner med. Ja. Det kunne han godt lide, hva'?
Ej, så dufter af vandmelon. Ja, det er helt fantastisk. Nej, det var skønt. Det blev han glad for. Så skal der. Vil du kaste af min også? Eller skal jeg kaste min? Og så tager du et billede med. Hvad vil du have? Ved du hvad, jeg går til siden, så kan du gå længere tilbage. Så skal du vente den op. Så vender den på. Det er meget. Det var bare så tungt. Nej. Jeg tager det til mig vandret. Ui, godt kastet. Ups. Er den allerede klar? Ja, det er klar. Er det jo 3 til den her? Eller hvad? Ja, den har fået 2 nu. Den har fået 2, ja. Så kommer den tredje her. Jeg har, eller Louise har givet den. Nej, du vil hellere... Nej, så, så bytter vi. Jeg synes jo, den er tung nok i forvejen, den her. Er det Skød du sådan her, eller hvad gjorde du for rommen til den den? bare sådan lige væltet ned i munden på den. Den er god til at åbne op, når den er klar. Så. Ja, tak. Hvor er det vildt. Det er guf. En svin, det er helt sådan den. Det er sådan en ven. Jeg viste hende den lige, så hun kunne se, om det var et æble, der kom, eller om det var en... Yep. Skal du blive ved med at filme, ikke? Jo, det gør han også. Han er godt speaker. Fjerningen af kasse i vandmelonen. Så skal vi give en lille æble, hvis vi vil det. Ja, sådan der. Se, den unge, den har bare fået ud over sig. Gik det? Kunne du få... Ja, det er godt, man bare lige kunne gøre sådan her. Ja, lige hælde ned. Jeg synes, Ej, prøv at sætte den på af vandmelonbad, den der. Jamen, jeg har været bjørkefunden til det. Men jeg er faktisk og så har jeg den her, Det kan være, ham her vil have det. jeg er ikke hovholder på det. Sådan der. Vi gør det så godt, vi kan, ikke? Og den tog den anden. Spiller sig ikke rigtig an. Den anden nogen, den tager bare. Den tager den. Den tager lidt mere rigtigt. Var det lige guf, hva'? Ah, det er bare lækkert. Ja, der er ikke mere til dig. Nej, der er slet ikke mere til dig. Nej, det er helt slut. Du kan bare tykke dig ud af. Ja. Haps. Ja, med æbleevnen igen. Ja. Ja, jeg kommer. Så skal der. Jeg skal lave nej, du kan tage noget. Nej, kom Den her bare. gang gør du det. Jeg er bange for ikke engang. Har du taget billederne med? Den her, så åbner du bare alt, hvad du kan. Skal så ikke gå sådan. Ej, lige ned på unge. Ja, det er da lækkert med sådan en vandmelon bagved. Jeg kan ikke se, det falder ned i hovedet på den. Ja, mups. Er det livretten vandmelon? Eller? Nej. De kan bare, Det kunne jeg bare vi noget. spiser også græskar og Ja, okay. hvidkål og spidskål og hvad sådan noget. Jeg tror egentlig mest, vi vælger vandmelon, fordi
ting. Fordi det er nogle gange, hvis de er rigtig modne, så går det bare... Sidste her, jeg havde, det var helt vildt splattet, bare helt over. Og det er det, der er det sjove. Ja, ja. Sådan det er det smukke. Altså, jeg har drømt om den her oplevelse, siden jeg har set det i Stormester. Nå ja, der var det også, ja. Med Sebastian Klein. Ja, de er jo bare lidt for hårde eller faste eller sådan eller andet. De splatter ikke nær så meget, som de kan gøre. Og det er helt sygt, som de kan sprøjte. Og man står bare og venter til. Kom så. Prøv at se, alle dem, der står deroppe, de er mega misundelige. Lige supplere op. Den har ikke nok, skan. Jamen, der er ikke flere. Jeg kan godt den... Har du også fået filmet noget nu, eller hvad? Der er også en anden Madagaskar, hvor der er en kæmpe Nå, altså den der tegnefilm der? Ja. Nå, den har jeg aldrig set. Hvad laver den på Madagaskar? Den er også god, den film. Ja. Altså, hvis jeg ikke var så gammel nu, så har jeg uddannet mig som læge, og så... Hvis jeg ikke var så gammel nu, så har jeg uddannet mig som dyrlæge, og så specielt. Ja. Ja, men det er jo faktisk, altså, hvis man for eksempel er zoodyr, så skal man først tage dyrlægeuddannelsen, og så 3 år bagefter ude i en zoologisk have. Nå, men jeg er nødt til lige at gøre opmærksom på, at nu står de og tigger, og der er ikke mere mad. Ja. Så nu går vi ind igen, og så kan I spørge, hvis der er noget, I spørger om, og så vi tager lige den der ud igen, så der er et bum. Ja. Vi ses. Det er jo ikke naturligt, for udhester en rode opad. Nej,